Hey Marker, skal vi ikke gå til at gå i sengen? Det er ved at blive mørkt, ikke? Okay Marker, så går vi lige. Hej hej. Vi ses på den anden side. Nå. Nu skal jeg fandme og give de 20. Hvad er det nu, jeg skal give dem? Nå, det er også lige meget. Prøv at høre det. Endelig kan vi komme ud, mand. Hold kæft, mand. Endelig kan vi huske det selv. Nu synger jeg lige sang. Make a funny honey. The bounty. Her kommer vi. Af banen. Her kommer sindssyge psykopater. Og vi skal stjæle diamanten. Hej hej. Vi ses. Nå. Så kommer vi til diamanten. Endelig. Det var en lang køretur, mand. Ja! Juhu! Jeg fik diamanten. Ja, venner, jeg har det. Det var ikke godt, mand. Jeg fik en revne i min kjole. Hey. Okay. Nå, nu skal jeg løbe væk de andre, okay? Nå. Hey venner, der er morgenmad. Kom nu, vi skal ud spise, altså. Vi skal ud spise. Hey, hvad er det? Har du været inde på? Nå, så går jeg lige hen og tager morgenmad. Okay. Men sådan. Hey venner, der er morgenmad. Okay, der er morgenmad. Okay. Hey, der er morgenmad. Der er morgenmad. Nå, godt da. Okay, og så skal vi lige... Færdig. Hvor ligger den. Det smager eddermame godt. Vi skal lige ud og fange tyven. Hallo, kom nu den vej, mand. Kom nu. Nej, så. Den anden vej. Hey, kom nu den anden vej. Kom nu. Nej, det er psykopat. Nej, mand. Hallo, kom nu den vej, piger, altså. Kom nu. De må ikke fange os. Du er arresteret. Okay, I er arresteret. Kom nu, hit med diamanten. Okay, nej, vi gider ikke give den. Vi gider ikke give den nu. Okay. Nej, jeg skal ikke fængsel. Ej, hvor ærgerligt.